Jamen, vi har haft en helt fantastisk indsamling, og danskerne har vist os en tillid, som jeg aldrig har oplevet før. Vi har samlet mere end 25 millioner kroner ind til hjælpearbejdet herhjemme og ude i verden. Det er det største beløb, Røde Kors nogensinde har haft på en landsindsamling, så tusind, tusind tak til Danmark for det. Og det er jo ikke bare et rekordbeløb, det er også rekordindsamlere. Ja, der har været et rekordstort antal indsamlere. Vi ved ikke præcist endnu, hvor mange, men vi ved, at vi har mere end 25 millioner kroner i kassen, og det betyder rigtig meget for hjælpearbejdet ude i verden. Så hvis vi lige kort og godt går på resultatet. Hvad er så resultatet, som det ser ud på nuværende tidspunkt? Mere end 25 millioner kroner. Det er 5 millioner kroner mere end sidste år, og det er det største beløb Røde Kors nogensinde har samlet ind på en landsindsamling. Tak Danmark.